Velkommen til dagens pressemøde. Til fremmødte, lyttere og seere. I dag er fredag 20. november, og det er en uge siden sidste gang, vi afholdte den sidste pressemøde og lovede, at vi vil holde endnu en pressemøde vedrørende rejse eller juleferierejse. Jeg står sammen med her landslagen Henrik, og emnerne vedrører 3 emner, og Henrik vil afslutte før vi kommer ind til spørgsmålene fra pressen. Kære familier og bekendte, som vil rejse ind til jul for at være sammen med familier og bekendte, og det er flere end normalt, da vi ellers bruger de andre dage til det, og man oplever en hel masse, når man rejser ind hjem og holder ferie, og behovet er størst lige nu. Men også er det samtidig er det også meget bekymrende. Derfor er det vigtigt, at vi er opmærksomme på forskellige ting, og selvfølgelig er det rart at kunne være sammen med familie, og når man har købt en rød billet til Grønland, og det er vanskeligt at ændre på det. Og på grund af netop dette har vi lavet en aftale med Air Greenland for at kunne ændre på sin billet. Skal vi understrege igen. Internationale rejser frarådes, og dette anbefaling ændrer ikke ved julerejser ind til Grønland, og unødvendige rejser ændrer ikke på det julerejser, der er planlagt. Og vores ønske er, at I udsætter jeres rejse, indtil bekymringen er lavere. Og hvis nogen ikke følger reglerne for karantæne, det vil sige, at man ikke skal være i store mængder. Det er inklusiv, om det er juleaften med familie, for reglerne siger, at man skal være i karantæne i de første flere dage. Og hvis man ikke har symptomer, betyder det ikke, at man ikke er blevet smittet. Hvis man ikke har symptomer, betyder ikke, at man ikke kan smitte. Og det betyder ikke, at det er minimeret. Smittesmuligheden er minimeret. Borgerne, der har besøgende fra Danmark, har vi ellers undersøgt, om det skal være et krav for at have karantæne sammen med den besøgende, men der har ikke været et grundlag igennem den nuværende epidemilov. Men vi anbefaler derfor, at
at den besøgende skal opholde sig i et andet lejlighed, eller en bolig, eller en separat værelse. Hvis dette ikke kan lade sig gøre, så skal man, indtil man har bevis, at man ikke er smittet, er det kraftigt anbefalet, at man ikke er sammen med familie eller bekendte i et hjem. Og med hensyn til at have, hvis dette ikke er muligt at have en besøgende i et separat rum, så kan man kontakte kommunen om at finde en særlig bolig eller værelse. Og informationer vedrørende dette kan man finde i www.nun.gl. Nu vil Henrik fortælle om retestningsåbningstider, ved juletiden og nytårstiden, så derefter vil der være åben for spørgsmål fra pressen. Værsgo, Henrik. Ja, som Anna nævnte, så står vi over for en særlig udfordring her omkring jul og nytår. Det gør man også alle mulige andre steder i verden. Der er bekymring over den kommende højtid, fordi der er så mange, der vil blive samlet. Og dermed med stor risiko for, at man smitter hinanden. Det er stadigvæk således, at der vil være omkring 3.000 rejsende til Grønland her hen over jul og nytår. Det er en stor gruppe. Den mindste del af den, det er dem, der kommer før jul. Den største gruppe består af folk bosiddende her i landet, som tager på juleferie og kommer tilbage lige efter nytår. Så vi får sådan set 2 perioder med udfordringer. Det bliver lige omkring juletid, og på det tidspunkt, hvor mange bosiddende her i Grønland kommer tilbage til Grønland lige efter nytår. Det skal selvfølgelig ses i lyset af, at der er rigtig meget smitte, og at alle også forventer, at det vil være lige så højt omkring juletid i Danmark, måske endda højere, netop på grund af, at mange samles. Vi opretholder selvfølgelig de hidtidige regler om indrejse. Det vil sige, at man skal være testet, før man kan komme ind i landet, og skal være i karantæne og retestes på 5. dagen. Sådan rent praktisk betyder det, at hvis man skal være med til noget omkring juleaften den 24. og skal være nået at blive retestet inden, ja, så er den sidste dag, man kan rejse ind i Grønland, den 19. december. Ellers kan man ikke nå at komme ud af sin karantæne inden juleaften. Kommer man efter den 19. december, vil man derfor skulle være i karantæne til på den anden side af helligdagene, hvor der igen vil være mulighed for at blive retestet og dermed komme ud af sin karantæne. Så vil der også være nogen, der allerede begynder at komme tilbage i dagene mellem jul og nytår. De kan ikke nå at blive retestet inden nytår. Det vil sige, at alle, der vælger at rejse tilbage til Grønland mellem jul og nytår, de vil skulle være i karantæne hen over nytåret og kan først komme ud af karantænen efter retestning, som tidligst kan ske den 2. januar 2021. For så lige at opsummere
Der bliver de sædvanlige retestningsmuligheder i alle de store byer og her i Nuuk på alle hverdage. Den sidste ordinære retestningsdag bliver den 23. Og igen den 27. for dem, der har måttet sidde i karantæne julen over. Så det er de rammer, der er sat op, og som vi håber, at alle rejsende vil være helt bevidste om, at karantænen gælder også hen over julen. Den gælder i særdeleshed hen over julen, og man virkelig skal til at regne på datoer og retestningsmuligheder. Tak. Til Henrik, så er det Merete, der tager det første spørgsmål. Ja, tak. Det er jo ikke første gang, I kommer med de her opfordringer omkring at undgå rejser til jul. Vi har også flere gange skrevet om det på flere medier her. Men det virker lidt som om, at de her anbefalinger ikke helt slår igennem, hvis I siger, at der stadig er for mange rejsende, både før jul, altså som kommer op for at fejre jul, og som kommer tilbage efter jul. Hvordan kan det være, at I ikke strammer op i en grad, så det bliver til mere end bare anbefalinger, men det bliver restriktioner, sådan som vi har oplevet det tidligere på året? Tak for spørgsmålet. Meget interessant spørgsmål, og jeg kan godt forstå, at der er nogen, der kan finde på at spørge sådan, men der er ingen grundlag til det i epidemiloven. Men derudover må det siges, at nu er der en uge siden, at der er mulighed for at kunne ændre sine røde billetter, og nu kan vi sige, at det har hjulpet, men nu er der stadigvæk lidt lang vej til jul, og der vil måske komme flere hen over tiden, når vi nærmer os julen. Men nu kan vi se, at der er en del, der allerede har ændret deres billetter, og vi kan selvfølgelig også godt forstå, at en del familier ikke har set hinanden før i hele året rundt, som ønsker at se deres familie igen gennem juletiden. Det kan vi selvfølgelig godt forstå, men den mulighed skal vi jo selvfølgelig holde åbent, men problemet er, at vi er meget bekymrede over for, at der er rigtig mange samlinger og store samlinger, men loven gør det ikke muligt at lave sådan nogle restriktioner. Så der er ikke andre nogen restriktioner med disse 3.000 indrejsende under juletiden. Vi kom med at anbefaler på det kraftigste, at dem, der skal have nogle besøgende, også skal være sammen med den besøgende i karantæne, og vi kan ikke gennem epidemiloven kræve disse, men vi kan kun anbefale, og vi anbefaler også kraftigt, at den besøgende skal bo i en anden bolig eller værelse. Og hvis vi laver en særlig bekendtgørelse over nye restriktioner, det bedste værktøj er, at man
holder sig væk fra store mængder og med hensyn til hygiejne, og derfor anbefaler vi kraftigt, at alle følger disse anbefalinger. En tilføjelse til spørgsmålet. Kend, hvor mange har ændret deres billetter? Det kan måske Henrik svare på. Det har vi ikke på nuværende tidspunkt et fuldstændig klart billede af. Det vi har gjort op, det er, at det er gået lidt nedad, men vi stadigvæk har over 3.000 rejsende i de kritiske uger. I forhold til det her med, at man kan få hjælp hos kommunen, hvis man ikke selv har en bolig, hvor man kan blive adskilt fra de besøgende, så har jeg 2 spørgsmål. Fordi indtil videre så har det været sådan, at dem, der er bosiddende her, de kan få hjælp økonomisk til at klare en facilitet til karantæne, hvis man ikke kan i sin egen bolig. Men mange af dem, der kommer herop til julebesøg, er jo bosiddende i Danmark. Så selvom man får hjælp fra kommunen, så betyder det så, at man selv skal betale for hvis man får et lokale, et hotelværelse, whatever. Og hvordan er reglerne i forhold til skolebørn, som jo går på efterskole eller andre uddannelsesinstitutioner, som måske har adresse i Danmark, men jo som, kan man sige, har familie heroppe. Skal de selv betale for lokaler? Tak for spørgsmålet. Med hensyn til studerende, der kommer ud til Danmark, det er en særlig område, som vi skal kigge på, og der står klart i vejledningen, der er en der har særlig tilknytning, og når der er en særlig tilsyn eller perspektiv over dem, og en af de ting, som vi skal præcisere, er, at hvis du skal rejse ind til Grønland som en turist, så vil du ikke have hjælp fra kommunen, men vi har her i landet pligt til at hjælpe de borgere, vi har, og for eksempel hvis man har rejst gennem et tjenesterejse, så og den personale, som prøver at følge disse anbefalinger og regler til karantæne, så er det selvfølgelig kommunen, der skal hjælpe til. Men hvis du er indregistreret i folkeregistret i Grønland og er studerende og er til efterskole i Danmark, så er der en særlig regler omkring disse, så at landet ikke betaler for dem, der rejser ind i Grønland vedrørende disse målgrupper. Har du nogle spørgsmål, Henrik? Ikke andet at supplere, at den her gruppe omkring studerende, den er ikke så særlig stor. Så sådan ud fra en smitterisiko er det ikke det, der står højest på dagsordenen. Det er under 200, det drejer sig om, og vi snakker om 3.000 indrejsende. Og hvor vi endda, som jeg nævnte før, skal holde fast i, at det er faktisk de indrejsende, som har været på juleferie i Danmark, som udgør den største smitterisiko. De andre, de vil komme før jul. Kan man måske ændre lidt på reglerne omkring karantæne under juletiden, eller skal vi bare fortsætte med det nuværende? Disse regler og anbefalinger bliver det samme, men vi kender jo til, at der kan ske store ændringer med hensyn til, hvis man finder nogen smittet, og der kan være nogle store sager, og vi kan selvfølgelig stå klar med, at man kan ændre på regler og andre forhold. Men lige nu, som det ser ud i dag, har der den 18. smittet blevet rask, så er
Grønland således coronafri igen, og det skal vi være selvfølgelig glade for, og vi ønsker selvfølgelig, at det forholder sådan, det fortsætter på sådan måde, og derfor anbefaler vi, at vi følger stadigvæk disse anbefalinger, vi har. Så bare ren nysgerrighed. Nu siger du, at der ikke er lovhjemmel til at indføre restriktioner, men at det kun er anbefalinger. Hvordan kunne man så gøre det tidligere på året? Dengang, da man lukkede Grønland, hvis vi skal komme tilbage til det, var der nogle forskellige baggrunde for det. Der var flere smittet, og med hensyn til beredskab og sundhedsvæsen har der ikke været den store forberedelse, og nu dengang er man ikke lige så forberedt og havde planer som i dag. Og det jeg snakkede om omkring epidemiloven, at der ikke er grundlag for at lave nogle... Det kun vedrørende karantæne, men lige nu som det ser ud, kan vi ikke sige, at det er muligt at kunne lave nogle restriktioner for de familier, der bor sammen med den besøgende. Det er det, jeg mente med, at der ikke var grundlag gennem loven. Så har jeg en spørgsmål omkring, hvis for eksempel, hvis der var hvis en hel familie var på karantæne, og ved et besøg, og hvis den ene familie, som ikke er på besøg, som er bosiddende i Danmark, kommer ud, hvilke konsekvenser kan der så være? Og det er derfor, at vi siger, når man har en besøgende fra Danmark for eksempel, så skal alle beboere også være i karantæne, og derfor er der også mulighed for at henvende sig til kommunen om at få en anden bolig til den besøgende, så på den måde kan et familie fortsætte deres hverdagsliv, og på den måde begrænse og sikre, at der ikke er smittespredning. Hvad nu, hvis det sker, at kan der være nogle bøder eller konsekvenser for familiemedlemmerne? Den kan ikke have nogle konsekvenser for familiemedlemmerne, men så frem den besøgende, der er på karantæne, ikke følger reglerne, så kan der forekomme nogle bøder fra politiet, som vi også har oplevet før. Så det er ikke familiemedlemmerne, det er kun den besøgende, der er på karantæne. Så et spørgsmål i forhold til Air Greenland. Der har jo tidligere været indgået aftale med dem om, at selvstyret købte og betalte nogle billetter for at have mulighed for at sende personale, altså sundhedspersonale og andet vigtigt embedsværk frem og tilbage, selvom de havde skåret ned på flyvningerne. Så vidt jeg lige forstår nu, så er Air Greenland jo også ved at blive ramt af, at der skal færre og færre rejse ind og ud. Er der nye aftaler på vej med Air Greenland om at hjælpe dem igennem, kan man sige, endnu en krise i forhold til, at de ikke rigtig har noget forretningsgrundlag? Den kan jeg ikke desværre lige nu uddybe, men jeg kan kun sige, at vedrørende Dagus-billetter, som skulle gælde i juletiden, har vi lavet en særlig aftale med Air Greenland om, men der vil være
Og vi skal selvfølgelig have Grønland inddraget i den kommende nationale covid-19-strategi. Men lige nu kan jeg ikke sige, hvordan aftalen vil forlyde, og nu vil afslutte fra pressemødet for i dag. Er der nogen, der har yderligere spørgsmål? Så fra der ikke er, så siger vi tak til alle lyttere og seere og fremmødte, og tak for jeres spørgsmål. Og vi forventer at holde endnu en gang pressemøde, således er vi færdige for i dag. God weekend alle sammen. Tak.